Men hvis man nu siger, det er så Ruslands interesse i at sige, at vi vil gerne anerkende, vi vil gerne være opmærksom på, at I afholder det her valg som nogle af de få. Men hvis nu man ser på borgerne, det synes jeg måske nogle gange, vi har tendens til at glemme de borgere, befolkningen. Hvis nu der er et flertal af dem, som gerne vil være en del af Rusland, altså ikke et eller andet sted stadigvæk mere demokratisk. De stemte jo ikke ret mange af dem i hvert fald, stemte ved det parlamentsvalg, der var for nylig i Ukraine. Så hvad vil man, altså er man ikke i fare for at grave grøften mellem de østlige ukrainere og resten af landet endnu dybere, hvis man bare afviser det her valg? Nej, jamen det er klart, at det er jo altid den civile befolkning, der bliver fanget i konflikter af den slags, og de bliver jo holdt som en slags gidsler. Men at gennemføre et valg er jo ikke i sig selv en garanti for, at det er et demokratisk valg, fordi vi ved, som jeg sagde før, ikke hvad det er, de har at vælge imellem. Hvem det er, de har at stemme på. Og det er jo dilemmaet, at det er en del af et spil, et politisk spil, og med et klart mål. For eksempel, det har vi måske ikke hørt så meget om, men jeg har set det på de sociale russiske og ukrainske medier, at de her nødhjælpskolonner, de kører nu nærmest dagligt. Og her forleden dag var der en kolonne på en kilometerlang kolonne af militærkøretøjer, der kørte igennem Donetsk, russiske militærkøretøjer med våben. Så der er altså et eller andet i gang, som vi ikke hører så meget om. Og det er klart, altså befolkningen, som de siger, jamen bare der bliver fred. Yeah. Jamen det er jo det vigtigste for dem, fordi altså, det er jo over 4.000 mennesker, eller omkring 4.000 mennesker, der er omkommet på de måneder, der er gået både civile og blandt soldaterne. Så det er betydeligt, det er betydelige tab, det er alvorligt, det er dødsens alvorligt. Så det kan der jo være en pointe i at sige, jamen bare der bliver fred. Det vi udefra må sige, jamen hvilke vilkår foregår det på? Og der vil jeg sige, at siden ingen af de internationale organisationer har kunnet gå ind for det, så er der altså noget, det er betænkeligt, og det er et led i en helt anden plan, end bare at skabe et demokratisk styre og et demokratisk valg. Tak, Samuel Rachlin. Og så til Afrika, nærmere bestemt Burkina Faso, hvor der er varslet demonstrationer.